Hola, bienvenido a mit kanal. Min nombre er The Dudek. Ha, der troede jeg nok rigtig lige, det var en spansk vlog, hva'? Nej, nej, det er en dansk vlog. Loganport.com eller dudeksgaming.dk. I hvert fald, vi skal vlogge i dag, så let's go. Det glemte mig. Så er vi simpelthen kommet til Hillerød, og vi skal simpelthen ind i skoven nu, fordi at vi skal kigge efter en kaffemaskine. Hvad er der foregået, David? Der er simpelthen foregået det, at vi har købt en kaffemaskine. Den var billigere, end vi havde regnet med. Faktisk 400 kroner billigere, men det var fordi, at vi fandt en anden en, der var bedre. Så hvad skal vi nu, Daniel? Nu skal vi i Bilka, tror jeg. Ja, vi skal i Bilka nu. Hvad skal vi i Bilka? Det forklarer vi i bilen. Vi kan jo ikke huske det, Daniel. Vi skal købe juleting, ja. Nå ja, vi skal købe juleting. Kapow, så er vi kommet ind i bilen, og nu skal vi i Bilka. Hvem kan bil? Vi skal i hvert fald i Bilka. Nu skal vi finde Bilka, fordi vi er i slotserkæderne. Hvad skal vi købe, Daniel? Nissehuer og alle mulige mærkelige ting. Ja, vi skal simpelthen shoppe ind til jul. I hvert fald så er der spoilers her. Det er en adventskalender, så vi pynter simpelthen op i vores adventskalender. Og vi sidder med nissehuer og sådan noget. Så det bliver super lækkert. Det glæder vi os til. Nå, Daniel, hvad har vi købt? Vi har købt en bamse. Ja, vi har faktisk købt en bamse, og den er til hvem? Nana. Ja, den er til Nana. Og hvem er Nana? Fordi der er faktisk mange, der spørger, hvem du er. Jeg er Nanas kæreste. Du er min butler, lige præcis. Ja. Jeg har simpelthen ansat en butler her for, hvad er det, tre uger siden. Ja, cirka. Så det er i hvert fald det, han laver på mine livestreams. Der er han også med, der giver han mig mad, sådan så jeg ikke selv skal ud og hente det. Det er super smart. Og du har købt en bamse til, hvem var det, mig? Ja, dig. Ja, ja, præcis. Ja. Så har vi også købt nissehuer, så adventskalender kommer op. Den er nok allerede op, når jeg ser den her vlog her. Den her vlog, den kommer nok op dagen efter. I hvert fald, så er der første advent ude. I kan gå ind og se den, der er link nede i beskrivelsen. Og så har vi købt en lille, lille bærepose. Ja. En lille bærepose, ja. For Bilka. For Bilka. Kapow. Jeg tror, hvis vi... Altså, det her har været en rigtig kort vlog. Vi skal finde på noget at lave. Så det, vi har lavet i dag, det er, at vi har købt en kaffemaskine. Og så har vi købt en bamse og nogle nissehuer. Og der var virkelig mange mennesker i Bilka. Der var virkelig mange mennesker i Bilka. Der var en, der faldt op derinde. Ja. Så vi må lige hjælpe hende. Der var rigtig mange, og der var rigtig varmt og sådan noget. Og så har jeg købt en booster. Jeg er i dudeksgaming.dk, link in bio, merchandise af. Nå, men vi kører hjem nu, ikke også, Daniel? Yes. Ja, og så går du hjem og laver mad til mig. Jeg har allerede lavet mad i dag. Jeg lavede pandekager i morges. Vi skal i hvert fald hjem af, så woohoo! Vi må jo ikke spille det her. Nå jo. Det er jo copyright, Daniel. Fuck. Du skal ikke bande, Daniel. For søren. Så vi kommer hjem igen, og Daniel han er simpelthen også taget hjem. Han bor her ikke, surprise. Men i hvert fald, Daniel kommer senere, tror jeg. Men jeg er ikke hjemme senere. I hvert fald, julevloggen er færdig. Tusind tak, fordi I er til med. Jeg håber, at I kunne lide den her vlog. Det var egentlig bare sådan, ja, det ved ikke, en hyggevlog. I forhold til, at vi ligesom skulle handle ind til den her jule. Adventskalender, som jeg laver på min kanal, som der kom op i går. Så hvis I ikke har været inde og se den første søndag i advent, så hop der lige ind og tjek den. Der er link nede i beskrivelsen. Så er der også link til min Instagram, selvfølgelig. Merchandise, mega nice. I hvert fald, der er lige kommet nye hoodies, så hvis I ikke har set dem endnu, så skynd jer ind og tjek dem ud. Det er mega nice, hashtag reklame på mig selv. Men i hvert fald, tusind tak for at I er med. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.